Yo boys and girls, velkommen til den her nye video her i dag. Skal vi egentlig prøve noget nyt? Og jeg kom på den idé, jeg har set en masse andre YouTubere så gøre det. Jeg har tænkt, det kunne sgu da egentlig være griner nok. Det er også sådan ligesom bare støtte Valve Community. Så i dag skal jeg se Overwatch. Og det er faktisk første gang i mit liv, at jeg ser en Overwatch selv. Jeg har faktisk aldrig rigtig lavet sådan en. Så lige nu, som I kan se, er jeg ved at downloade den. Den tager omkring 10 minutter, og det er første gang, jeg egentlig prøver det her. Så det skal nok blive spændende. Hvis det er noget, I godt kan lide, sådan noget, så husk at smide en kommentar, husk at smide et like. Jeg tænker bare, at vi kommer ind og ser. Ja, yes, som vi kan se, så er vi kommet ind på D-Dust 2. Og lige pt. Står der 14-8. Det er faktisk sjovt, fordi at de... Okay, han begynder at wallbang. Ej, det virker godt nok... det er virkelig rimelig nasty, det der. Men alligevel, hans aim er rimelig dårligt, når man tænker over det. Han har taget botten nu. Der står altså 8-14, så de er bagud. Det kunne godt være sådan en person, der har rejoined og så valgt at tage hack på. Den måde, han skyder igennem på, virker satan godt nok sådan lidt ulækkert. Men alligevel, aimmæssigt er han lort. Så det kunne godt være, at han stod... Ja, det kunne godt lide en wallhack. Selvfølgelig, så har vi kun set to clips endnu for ham. Eller en runde for ham. Der står lige pt. 9-14. Så lad os se, hvad han gør nu. Altså, han ved jo, okay... Det der kunne selvfølgelig godt være legit nok, men alligevel hack. Fordi de har jo stået der i spawn der, han har jo stået wallbanget. Men lad os lige se, hvad han... det var headshot wallbang. Han venter på, om han kommer... Det er svært at sige, om han hacker eller ej. Fordi det der kunne sagtens, hvis, de har været, hvis han har været vant til, at de gjorde det der hver runde der. Okay, det der virker rimelig... rimelig klamt, det der. Selvfølgelig så kunne han have hørt ham, men alligevel... Så burde han have reageret før det der. Den måde han spiller på. Han har spillemåde som en. Altså det virker ikke til hans sans for. Altså den måde han spiller på. Prøv at se, han løber bare rundt som sådan en eller forvirret en. Jeg kan godt forestille mig at det var en low ranked. Som ligger i lem. Som måske. Han ligner til en. Der burde være i Golden Over, men nu ved jeg, at når man ser Overwatch, så ser man sit eget rank. Så han, den spillemåde, han har, det er slet ikke glemt det der. Det er Golden Over Silver. Han kigger både ned i jorden, han løber rundt som en eller anden forvirret en. Han kigger sjovt nok, når det lige præcis lige kommer og sådan noget. Den spillemåde, han har, den er rimelig mærkeligt. Så jeg kunne godt forestille mig, at det var en Gold Nova med wallhack indtil videre. Der står altså 9-14, så jeg kunne godt forestille mig, at han bare har tyndet det på senere hen, fordi de kom bagud. Også det headshot wallbang, han lavede, det var også rimelig klamt, må jeg sige. Han venter pack, det er normalt, han venter på pack, men den måde, han kigger ned i jorden på, er virkelig mærkelig. Det er sgu en mærkelig spillemåde, det må jeg sgu sige. Nå. Han kører midt igen, det har han gjort alle runder. Lad os se efter, om han laver wallbang. Han er lige ved at ramme ham, Det er svært at sige, men selvfølgelig så skal det også se legit ud for ham. Okay, han ved, der er en smoke midt. Han ved, der kommer en midt. Aim-mæssigt er han virkelig skrald. Det er han sgu. Okay, hvorfor sgu? Okay, det er en mærkelig måde at spille på det der, synes jeg. Okay, jeg er ret sikker på, at han er wallhack. Fordi han er virkelig dårlig, sådan aim-mæssigt. Det er helt sindssygt, men han ved... Hvor folk er, og... Det er sgu mærkeligt, den måde, han spiller på. Det er det sgu. Okay, what the fuck, hvad laver han? Jeg kan ikke komme op der. Hvad laver han? Like, what the fuck? Altså... Det der, det... Okay. Rimelig sygt alligevel, one tap der. Lad os se efter, om han nakker på den. Okay. Får altså simpelthen to igennem smoke. Det er godt nok klamt, må jeg sige, det der. Det var rimelig nasty, det der alligevel. Rimelig nice one tap med USB's der, altså lige to igennem. Lad os se efter, om han ramte han ham ikke? Jo, okay. Det der er rimelig klamt. Han ved, de går midt. Eller han ved, han kigger sådan igennem murene-agtigt. For at se, hvor de er henne. Det er rimelig... jeg er ret sikker på, at han er wallhack. Det er ret sikker på. Han er virkelig noob, ham her. Og han viser det virkelig. Skyder dem begge... Altså, han skyder igennem væggen. Selvfølgelig, det er standard wallbang, men...
Bare den måde, hvor han aimer, det er sgu mærkeligt. Prøv at se, han ved godt, at personen er deroppe. Men han prøver ligesom at skjule sit wallhack sådan. Nu ved han selvfølgelig, at sin teammate han er deroppe. Han flasher simpelthen sin teammate. Okay. Det kunne også godt være noget aimlock, men jeg kan godt forestille mig, at han bare havde wallhack. Det er jeg ret sikker på. Det er... Altså... Smid en kommentar, hvis I er enige med det, jeg siger. Hvis I er imod det, jeg siger, så smid en kommentar også. Kom med jeres mening om, hvad I synes omkring, hvad han laver. Okay, han prøver simpelthen at wallbang ham her. Okay, det der, det var rimelig exposed der, på den måde, han spillede. Han ved godt, han står i smoken der, men alligevel får han ham ikke. Okay. Det der, det er godt nok en mærkelig... Hold da kæft, det er en mærkelig spillemåde, han har. Det er tydeligt at se, at han er wallhack. Det er det sgu. Men alligevel kan han ikke få ham. Ja. Nu prøver lige at se efter, om ham der, han kan... Jamen, dem modstandere prøver også lige at se efter, om de kunne få ham på et fake shot der. Han tror simpelthen stadigvæk, han kan hoppe derop. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. Hold nu. Han er virkelig dårlig aimmæssigt. Det er sindssygt. Altså, det er nok den dårligste hacker, jeg har set. To be honest. Virkelig, han er dårlig. Men det er tydeligt at se, at han snyder alligevel. Altså, like, what the fuck? Okay, lad os se efter, om han ved, om han er... Det er jo standard, man ved... Ja, okay. Det er rimelig standard. Men det er bare den spillemåde, han har. Det er sgu mærkeligt. Det er det. Han har... Hvad score har han? Han har en 40-18 score. Okay. Aim-mæssigt som 40-18 score alligevel. Damn. Men i forhold til den måde, han spiller på, han får næsten ikke nogen kills, så han er virkelig dårlig aim-mæssigt. Det er 14-18, det er tydeligt at se en hacker. Det er det sgu. Han ved godt, at det kommer ind midt nu. Okay. Han peakede ikke engang. Det var pre-fire, det der. Exposed. Nu har han... Botten har taget botten. Nej. Hackeren har taget botten nu. Det er tydeligt at se, at han hacker. Det er det sgu. Der står 14-14 nu. Okay, ned med ham. Han tager simpelthen botten nu. Han bliver skudt igennem af en autosniper. Okay. Exposed 100% wallhack der. Aim, lock, aimbot, det tror jeg ikke han bruger. Men wallhack, det er 100 det der. Det er tydeligt at se, at han flyder. Okay. Jamen, han vidste godt, han stod der. Okay. Han så lige ham der igennem væggen der. Fordi ham havde han set. Okay. Det må jeg sgu sige. Det er sgu tydeligt, det der. Altså, nu viser han det virkelig. De vil virkelig gerne vinde nu. Der står altså 15-14. De var bagud 8-12. Var det sådan? Det var 8-12. Eller var det 8? Ja, 8-12 var det vel. De var bagud. Han har lige PT. Stadigvæk 40 kills. Ja, fordi han fik jo nogen med botten rigtigt. Han venter. Standard. Okay. Fordi man wallbanger også lige igennem der headshot. Yes. Han ved godt, ham der han er der. Okay. Det er tydeligt at se, han wallhacker. I starten var jeg sådan lidt i tvivl, men han hacker tydeligvis. Okay. Som den første er. Større overtrædelse af sigte assistance. Bevise, du har gennemset, vil du blive dømt af et hvert fornuftigt medlem af CSGO-fællesskab, som klart demonstrerede, at den mistænkte brugte ekstern software til at forbedre sit sigte. Automatisk målretning. Nah. Større overtrædelse syn. Er det ikke det der med for eksempel syn gennem vægge, røg, flashbang osv. Det er altså wallhack. Og det var tydeligt at se, han wallhacket. Det er vi alle sammen enige om, ikke? Så har vi større overtrædelse. Anden ekstern assistance. For eksempel speedhating, automatisk script. Det havde han sgu ikke. For eksempel med vilje forstyrre eller forsøge skade. Kold ham, hvad hedder hold kammerater. Nej, jeg vil kun sige, at han havde wallhack og indsendt dommen. Jeg tænker bare, at I kunne smide en kommentar med, hvad I synes om det her. Fordi jeg synes virkelig ikke, ham her virkede legit, to be honest. Det var rimelig klamt. Jeg vil sige, det er en gold nova som wallhacker, eller en silver, der wallhacker. I hvert fald en rigtig, altså den måde, han spillede på, var lort. Han, altså med alle de kills, han havde, og begyndte at skide igennem væggen, det synes jeg, det var tydeligt. I hvert fald, smid jeres mening. Hvis I vil have flere af de her Overwatch-videoer, så smid et like, smid en kommentar. For jeg synes faktisk, det er griner nok at sidde og se dem her. Men hvis det er noget, I godt kan lide, så seriøst smid en kommentar, så vil jeg til at lave flere af de her videoer. Og så er det ikke så meget end at sige, jeg håber, I kunne lide den her video, og så ses vi i næste video. Peace out, og boom! But I was
get separated. As in time.